Alt for ham er Oswald Chambers. 10. april. Moralsk beslutning om synd. Paulus skriver, I det vi erkender dette, at vores gamle menneske blev korsfæstet med ham, for at syndens lemme skulle blive til intet, for at vi ikke mere skal tjene synden. Roman 6.6 Med korsfæstelse har jeg taget denne beslutning, at synden fuldstændig skal dræbes i mig, det tager lang tid at nå til en moralsk beslutning om synd. Men det er det store øjeblik i mit liv, når jeg helt beslutter, at synden må uddø i mig. Ligesom Jesus Kristus døde for verdens synd. Synden skal ikke blot tøjles, eller undertrykkes, eller bekæmpes, men korsvestes. korsvestes. Ingen kan bringe en anden til denne beslutning. Vi kan være alvorligt overbeviste, religiøst overbevist, men hvad vi trænger til, er at nå til, denne, til den beslutning, som Paulus her fremmøder, nøder. Tag dig sammen, bliv ene med Gud, tag den moralske beslutning og sig, Herre, Gør mig til et med din død, til jeg ved, at synden er død i mig. Tag det moralske beslutning, at synden i dig må blive slået ihjel. Det er ikke en guddommelig for foregriben af virkeligheden for Paulus' vedkommende. Det er en meget grundig og udbredt erfaring. Er jeg beredt til at lade Guds ånd gennemgrænske mig, til jeg ved, hvad syndig tilbøjelighed er, det, som, be som begærer imod Guds ånd i mig, vil jeg i så tilfælde være enig med Guds dom over den, denne syndige tilbøjelighed, at, det, at, det, at den skal gøres til et med Jesu død. Jeg kan ikke regne mig selv i, for i sandhed død for synd, medmindre jeg har været igennem denne radikale vidnesbeslutning, Guds ansigt. Er jeg gået ind under den herlige forret, at blive kortsvistet med Kristus til alt, hvad der er tilbage i kødet? Er Kristi lige i mit kød og blod? Men med Kristus er jeg kortsvistet, og det er ikke mig, der lever, men Kristus lever i mig.